Nå, det er kun Torrens, der kan det. Er det kun Torrens? Ja. Nå, Okay. Der er klar, der kommer en timer. Og måske Bloodwolf. Jeg ved det ikke. 5, 4, 3, jeg synes det er i hvert fald, jeg har siddet svært der før. 1. Det må 5. Fox. Det er fint. Det må 2. Fox. Hvor er den nu? Nej. Flot til hårdt. Stærk i midten. Nej, kom nu. Fokus på Gøst og LTF. Jamen, prøv at høre. Der var masser af plads på den venstre side af den der. I er ikke døde. Videre. Videre, den blev væk. Bare modsat. Der er smash. Pas på Siege. Jeg drejer den lige ved pumpen. Jeg bliver nødt til at flytte om lidt, for jeg kan sige bomber der. Trækker ham lidt nedad. Ja, det er ikke. Hold ned. Der skal... Præcis, sådan smukt. Vi går klar til at sukke. Får hun lidt ud af jer, så vi også ryger springen, før I kommer. Det er fint. Stå stille. Sådan. Smash om 2. Så får en vende væk til. Så tager bossen på den på månen. Siege, vi op. Jeg tager den på modsat side af månen. Kom op bag Siege. Fokus på Sally hurtigt. Kom der en bestående her. Et misset mark. Ja, få den over nogle miner nu. Få lidt DPS på den. Kom bag Siege med Max. Kom ned herfra. Kom ned. Siege, vi går ned. Jeg tager boss. Klar til soak. Jeg flytter ham nu. Soak. Den modsatte måne lidt mere ind på midten. Mads, kom bag mig hurtigt. Jeg var ikke med, som jeg stod der. Så var ned igen. Der var der lige hele pisset. Tager 1, 2. Nu tager boss. Jeg flytter ham modsat af, hvor han er nu. Marks bagved. Pas på minen. Pas på bomberne. Ikke så mange, der crawler nu. Smash om 5. Tag boss. Så vi kan. Åbenbart ikke. Fokus på Shack og Kav. Fire. Fire Shack, 35 har Ja, godt 35. Ja, hold ned fokus herfra. fra boss på Marks bag ved Siege. Ingen snak nu, og ingen panik. Fokus på Tonsejren, han har 2 debuffs. Se, vi kan holde Siege kommer hen mod os. Vi skal flytte ham. Marks bag Siege, go.
Se nu. Svære, kan du køre en tranquility? Jeg Jeg kører. kører dig med. Personlig Prinsesse nu. Godt. Fuck Mangler så. tror Trank. Max og... Bossen til kant. Ingen snak. Følg med. Første max. Bomber til venstre nu. Bombs til venstre. På kanten med Max de til bomber. højre. Vi kan få sløvet til at løbe. Max til højre. Smoke kommer nu. Bag ved blå. Yes, så over til kanten. Sørg for, at der er plads til bomber på bossens venstre side. Den skal længere mod din højre. Så, venstre. Max, højre, go. Fuld power DPS. Smoke. Stack bag blå. Eventuelt til power. Kan vi ikke. Nej, men roligt. Max hiver ham op, højre, når vi Max højre. Væk fra max, folkens. For Max. Sådan. Kør trank. Stiller bossen. Bombs ud til venstre. Bag ved blå. User disconnected from your channel. Max højre, væk. Kør noget personligt. Hvad personlige ting er så nu, folkens? Kom nu, hold den gående. Bomber venstre, væk. Max, smut. Smash. Ud til kanten der midt i nummer 2. Ud til kanten. Bombs væk. Max væk. Jeg kan ikke komme mere til højre end der. Så må Raiden flytte sig. 1%. Smash, kom ind og stak på mig. Dø den boss. Hernede. Dø boss, kom så. 280.000. Sådan der. Yes! Der er ingen vigtige Nogen, døde. der er klar på Mars. Endelig, Nej, man. ikke Holy fuck! Snakker I om? Snakker om, vi har en halv time nu. Fra Oxyland. Ja, 21 mennesker skal lige pointere. Ja, ja. Ja, tillykke God med damn it. et af de køb til dem, der ikke havde den i forvejen. Mange tak. Nej, er det ikke en trinket? Ej, Levi. Nice, nice. Tillykke det er nice, det der. Det er manual rest. Ja, Turok, kig lige. Kig lige, Turok. Ja, guld. Ikke den, eller hvad? Jeg rullede den med perspektiv. Lame. Så har jeg større chance for at vinde den, jo. Den er også på bossen. Ja, jeg får guld og er Ja, der. det er også Jeg så vil det gør jeg gerne også. rejses, hvis jeg Og ingen skulder. Hvor er det lamper? Ja, der er kommet en meget speciel ud til dig. Max, hvad kører Ja, du med? tak. Kører du Jeg fik den med ikke. Beastlords eller Borgoggers? Trinket? Mig, eller hvad? Ja. Ja, begge to. Ja, du kører ikke med multistrike Trinket nu? Jeg kan ikke finde dig. Nej, jeg har den ikke endnu, ja. Nej, Max, Jeg kan spurgte ikke jeg. finde dig. Nå. Nå, det er jo, jeg ligger nede under. Okay, det er ligegyldigt, hvor jeg løber hen, så er det en forkert retning. Er det mig, du spørger? Ja, jeg sidder og tænker, om man kan køre med den for overgogger, altså crit proc eller haste proc'et, og så det for blackhand. Jamen, jeg har lidt en weirdo combo. Jeg kører med en blanding af multistrike og et Mythic High Maul piece. Det der quest, det kan du indløse til dig til hvilken som helst, eller hvad? Ja. Så kan du få en stav og en trinket. Men det er fordi, jeg har Mythic Shards of Nothing, som jeg faktisk bedre kan lide, fordi den kan jeg makro til min Dark Soul, fordi både duration og cooldown er fuldstændig identisk. Hvilket vil sige, hver anden Dark Soul charge, jeg fyrer af, der har jeg faktisk et Shard of Nothing use sammen med. Det giver... Og man kan også man kan få de bukser der, det har jeg også kørt meget med, men sin chest på med sokke. Og så i den anden slot, der kører jeg multistrike, men det er fordi, jeg fik den med socket. Det har jeg nemlig også lige fået. Jeg fik den også med socket, nemlig. Altså det har fungeret rigtig godt for mig. Jeg vil sige, jeg synes umiddelbart, det giver ret meget fury, når man får sådan et triple multi Shadowbolt. Ja. Er der en og det mage, gør så jeg kan bare, lave en portal til at hvis Fralmar din eller proxy et er eller lidt weird... Guys. Vi tager en bag Max. Hop ned i Warlock-kanalen. Ja, når vi er færdige med det her, så kan I lige snakke om det der bag. Det var bare, om der var en mage, jeg ville gøre det, når vi var færdige.
Ja, selvfølgelig. Så skal vi alle sammen afsted. Jamen jeg skal til Jamen, Outland, hvad? fordi at der bliver ganket. Jeg tror, det er det. Ja. Der er ikke nogen, der lige har 5 RT kun hver, vel? Desværre, nej. Kunne du lave nogen, hvis det er? Jeg har 5 mere. Må jeg låne dem? Ja, du trader bare den flotte goblin, der står og hopper. Jamen, så ved jeg ikke, hvem jeg skal trade til den flotte goblin. Så goblin. Ja, det, Mange tak, Mutti. kan man egentlig indløse kommentarer